Vi famler rundt i mørke og leder efter en større mening. Vi skal alle dø på et tidspunkt. Du er ikke sikker på, hvad der sker efter døden, tænker måske. Så er det bare slut, låget på, sort hul, men er egentlig ikke afklaret. Der er nok stadig noget tabu omkring døden. Vi er hurtige til at feje muligheden for en åndelig dimension af livet væk. Men nok mere af frygt og uafklarethed, end af egentlig vished. Der må være mere. Mere end den sædvanlige trummerum. Søge. Hvad er sandt? Hvad er op og ned i det religiøse supermarked? Findes der noget ægte, noget sandt? Bøn. At stoppe op, vende om og række ud mod Gud. Håb. Gennembrud til en større dimension i livet. Gud svarer på bøn. Nøglen til tro, nøglen til livet. Jesus siger om sig selv, jeg er sandheden og vejen og livet. Ingen kommer til faderen uden ved mig. Måske provokerende, at der kun er én vej til Gud. Kun én absolut sandhed. Men det er jo lige så provokerende at sige, at en anden religion er sandheden, eller at ingen trosretninger er sande. Så bliver det ens absolute sandhed. Eller at sige, at alle trosretninger er lige sande, eller at man ikke må vælge én tro, men i stedet for at holde det hele åben og endelig ikke vælge, men så bliver det jo bare ens absolute sandhed. Eller at alt er en illusion. Åbenbart lige undtagen påstanden om, at alt er en illusion. Men så bliver det jo bare ens absolute sandhed. Jesus Kristus, sandheden, vejen, livet. Et bevidst valg. Troen er noget, jeg bevidst vælger til. Opvækst i et kulturkristen land eller dåb i sig selv kan ikke gøre det. Du kan ikke imponere Gud ved at prøve på at være et godt menneske. Så længe du holder fast i, jeg er da et meget godt menneske, ikke værre end så mange andre, afskærer du dig selv fra Gud. Gud ønsker at have fællesskab med dig og beskytte dig. Der er noget, der er rigtigt og noget, der er forkert. Alt er ikke bare lige godt, selvom det føles godt for dig. I Bibelen giver Gud de 10 bud. Blandt andet, du må ikke lyve og du må ikke slå ihjel. Men Jesus skærper yderligere budskabet ved at sige, bare du har tænkt ondt om et andet menneske, har du begået mord i dit hjerte, og bare du har overtrådt et af budene, har du overtrådt dem alle. Men det er jo totalt umuligt at leve op til. Hvis det bare at have løjet en enkelt gang i mit liv, eller have tænkt ondt om et andet menneske, er nok til, at jeg er skyldig over for Gud. Ja, netop. Budene giver Gud ikke blot for at vejlede dig til et godt liv, men også for, at du skal støde ind i dem. For at du kan blive klar over, at selvom du i dine egne øjne kan betragte dig som et godt menneske, er du milevidt fra Guds standard. Den gode nyhed er, at Gud allerede har overholdt budene for dig gennem Jesus Kristus. Du kan enten prøve på at overholde budene i egen kraft, hvilket er umuligt, eller du kan tage imod Jesus, som har levet et perfekt liv for dig og betalt prisen, da han døde på korset for dig personligt. Vand, renselse, dåb, nyt liv. Lige meget om du skulle blive 100 år her på jorden, er det ingenting mod det, der venter. En evighed i Guds nærvær, hvis du vælger ham til. Du er højt elsket af Gud. Hele dit liv har han stået med åbne arme for at møde dig. Søg ham, og du skal finde. Gud er kærlighed.